Og så skulle jeg hilse at sige, at de levende kyllinger har det godt og ikke lider nogen form for overlast. Og så en vigtig meddelelse. TV Ishøj sender som sædvanligt ikke anden påskedag. Til gengæld er vi klar med en stor udsendelse direkte fra ungdomsskolen mandag den 15. april. Og undtagelsesvis sender vi det allerede kl. 19. Det bliver en udsendelse med reportage, underholdning og meget mere. Og nu til noget helt andet. 10. klasse på Strandgårdsskolen rejser den 8. april til Trebinja i Polen. Og med sig har de resultatet af 2 måneders arbejde med tema. 10. klasse på Strandgårdsskolen rejser den 8. april til Trebinja i Polen. Og med sig har de resultatet af 2 måneders arbejde med temaerne miljø og turisme. Udover at I er ægtepar, så er I også noget andet til fælles i øjeblikket. I er lærer for en 10. klasse her på Strandgårdsskolen, som har et spændende projekt kørende. Hvad går det helt præcist ud på? Det går ud på, at Ishøj Kommune, som har en venskabsby i den sydlige del af Polen, Trebinja, der har vi et samarbejde med dem, som går i korthed ud på, at vi har lavet et projekt, der hedder Miljø og Turisme. Vi arbejder med de 2 projekter, og skolerne dernede, skole 5 og skole 6 og gymnasiet, arbejder på tværs ligeledes med de 2 projekter. Så når vi kommer derned her den 8., 9. og så 14 dage frem, så går vi ud fra, at vi kan samarbejde de der projekter med hinanden, så vi kan lave en god, stor udstilling med elevernes arbejde. Hvad, Kirsten, hvad tror du, eleverne får ud af det her? Vi håber da meget, at de for det første lærer lidt om deres eget land. Det kan godt være et problem engang med at vide, hvad er Danmark, hvad er København, hvad er Ishøj, og hvad står det egentlig for, hvad har vi kan se. Og så er meningen selvfølgelig, at når vi kommer derned, at vi skal lære lidt om Polen. Vi har lavet nogle... Udover hvad der sådan ligger af billeder her, rent planchemæssigt, så har vi også lavet nogle tekster om forskellige emner. Det kan for eksempel være noget med fri abort, noget med skilsmisse og sådan noget, hvor vi ved, at der er forskel fra Polen til Danmark. Hvad håber man at opnå? Fremhæve forskellene eller nærmere fortælle hinanden lidt om hinandens lande? Fortælle hinanden lidt om hinandens lande, men også forhåbentlig, at man i Polen måske kunne gøre noget for at nivellere nogle af de forskelle, der er. Sæt de unge lidt i gang med også en politisk tankevirksomhed dernede, som vi også håber, at vores egne har fået herhjemme i forarbejdet. Skal lige forstå hinandens særegenheder, ikke? Og så på den måde komme lidt tættere på hinanden, de unge mennesker, tværs over grænserne. Det er jo et af formålene med vores projekter. Egentlig hedder vores projekt for 10. klasse på Strandgårdsskolen, det hedder Europa, Polen og Danmark. Så derfor er vi sådan set med til at forhåbentlig skabe mulighed og debat omkring Polens forhold til Europa og Danmarks forhold til Europa. Jeg skal lige siges, at det her venskab med Trebinja, det er ikke noget, som I lige har stiftet her nu. I har haft, I har været dernede før, kan jeg forstå. Ja, vi har været dernede 5 gange, men vi har været dernede sidste år i marts med en 10. klasse. Det var måske knap så struktureret vores arbejde med dem dernede sidste år. Men vi lærte jo noget, da vi var dernede, og eleverne fortalte os også, hvad de havde sådan på fornemmelsen, de elever dengang, hvor de sagde, jamen, I skal nok ind og arbejde lidt mere præcist med nogle projekter. Og derfor gik Kirsten og jeg så i gang med at finde ud af, hvad kunne vi egentlig bruge af muligheder i det samarbejde. Og der fandt vi så frem til turisme, hvor vi gerne vil sælge Ishøj. Vi er også en slags ambassadør for Ishøj. Og så miljø, hvor vi ved, der er store forskelle mellem Danmark og Polen. I står så på hver jeres tema, nemlig miljø for dig, Boris, og turisme for dig, Kirsten. Kirsten, hvad skal turismen helt specifikt, hvad skal eleverne arbejde med? Altså, vi har arbejdet herhjemmefra med Danmark som vores land. Og derudfra har vi så taget København, og derfra København til Ishøj. Og det går meget ud på, at vi har klippet nogle billeder ud, undersøgt nogle ting omkring de forskellige steder. Og så er meningen, når vi kommer derned, at det er små notitser, vi har skrevet, alt er oversat til engelsk. Og så skal eleverne kommunikere ud fra de små ting, vi har. For eksempel, hvad er Rundetårn i København, og hvorfor er det der? Det skulle de meget gerne kunne forklare. Hinanden på engelsk. Og det er jo altså engelsk, der er sproget, når vi når derned af. Vi kan ikke så meget polsk nu, desværre. Selvom eleverne har haft polsk via ungdomsskolen, så har de haft 2 timers polsk om ugen. Så de kan sige, tjent op, ikke?
der vil tænde jer, og så kan de sige, hvad de hedder. Ja. Og kender lidt til tallene. Men det har også været meget spændende for dem. Ja, det der pose. Vi har haft en, vores kommunale tolk har været lærer for dem. Donna hed hun. Har været lærer for dem i de 2 timer hver uge. Men Bois, du står så for miljø. Og hvad skal dine elever så helt specifikt arbejde med? Vi har delt miljø op i 3 områder. Jorden, luften og vandet. Og der er så 2-3 elever, der er i hver af de der miljøområder, der har sat sig ind i, hvordan forureningen florerer i de 3 elementer her, kan man sige. Ikke? Og det samme gør de faktisk også nede i Polen, så vi er spændt på at se, hvad de har nået frem til. Vi har lavet plancher, og sidste værk i vores projekt, det bliver en miljøavis, hvor vi har været ude og interviewe familier og industrier omkring miljøforholdene her i Ishøj. Så vi håber, vi får sådan en pæn, stor miljøavis, der fortæller lidt om, hvad folk går og tænker omkring miljøet herude, og hvad de kunne ønske sig af bedre ting. Jeg sidder her med Jan Abrahamsen og Lasse Madsen. I går i 10. klasse her på Strandgårdsskolen. I har projekt kørende med en venskabsby, der ligger nede i Polen, der hedder Trebinje. I er i den gruppe, eller det tema, der hedder turisme. Det er I beskæftiget med i sådan cirka igennem 2 måneder nu. Hvad synes I, er det gået godt? Jeg synes, det er gået godt, ja. Det er også for interessant at arbejde med. Vil det dermed sige, at du synes, du har lært lidt af det også, eller hvad? Ja, bestemt. Jeg har lært meget. Synes jeg selv. Hvordan har det foregået sådan indbyrdes i gruppen? Og sådan noget? Har haft et rimelig godt samarbejde? Eller har der været sådan noget med, at jeres lærer har stået, nah, nu skal du lave det i dag, og nu skal du lave det i dag? Eller har I sådan selv taget et initiativ? Ja, vi har selv gjort lidt, men læreren har selvfølgelig været der, så vi kunne, så kunne begynde at sige noget. Så det var, at vi havde et mål at komme efter, ikke? Hvad har I beskæftiget jer med under turisme? Hvad er de ting, I har opsøgt og lavet? Vi har været på Københavns Rådhus og Københavns Bymuseet og sådan nogle forskellige ting. Og så har vi også været på et turist bureauet på et center og sådan noget, så vi har været rundt omkring. Jeg kan forstå, at projektet det dækker både noget med København, det dækker også noget med Ishøj og sådan noget. Men altså helt ærligt, er der turisme i Ishøj? Ja, det er der. Der er meget. Der er mange altså, turistattraktioner, ikke? Det er der. Men Polen laver nok det samme projekt, som vi laver her. Med Krakow, Trebinje og så hele Polen. Altså nok det samme, som vi har lavet med plancher og sådan noget. Og så kan de stille os spørgsmål om det, de ikke ved ret meget om, og så vil vi gøre det samme til dem. Nu siger du, at I laver plancher, men I kan jo ikke bare troppe op dernede med en masse flotte plancher og sige, her, det har vi lavet i formning. Altså. Har I lavet sådan noget andet også? Har I skrevet ting ned? Ja, jeg har skrevet informationer om København og Danmark på engelsk, ikke? Så de selvfølgelig kan forstå, hvad der står. Michael og Sane, I går også her på Strandgårdsskolen, 10. klasse, og I er også involveret i projektet omkring Trebinje. I er i gruppen Miljø, og hvad er I beskæftiget med der? I starten blev vi delt op i 3 grupper, vand, luft og jord. Og jeg var så sammen med en af mine klassekammerater om vand. Sane var så om jord, og så var der nogle andre om luft. Og så kan jeg altså kun snakke om vand, fordi det er jo det, jeg har beskæftiget mig med. Altså, det lærte jeg meget om. Altså, hvordan folk forurener vores vand her i Danmark. Både grundvandet og spildevandet. Det er vand, vi bruger til dagligt derhjemme. Du har beskæftiget dig med vand, Michael. Og Senem, du har beskæftiget dig med jord, kan jeg forstå. Er det noget, I kan bruge til noget bagefter det her, tror du? Det tror jeg. Det synes jeg i hvert fald. Nu ved vi mere om, altså, hvad der foregår vedrørende vores jord her i Danmark. Så jeg tror godt, vi bruger det, og vi kan bruge det senere. Nu kommer I ned til Polen dernede, så har de forberedt en masse selv sammen. Kategorier faktisk. Er det noget, I også vil sådan kigge med på og sige, okay, det var også interessant, eller tror I kun, I lærer noget af det, I har her i skolen? Det tror jeg ikke. Jeg tror, vi, når vi kommer dernede, så tror jeg, vi meget, lærer meget om Polen. Jeg tror, det bliver meget interessant dernede. Hvad med dig, Michael? Tror du også, at når du nu kommer derned og ser på din plancher omkring, det var vand, ikke også? Ja. Er det noget, du kan lære noget af dernede også? Synes du, det er interessant, eller synes du bare, det er godt, du har arbejdet med det herhjemme? Jeg synes, det er meget interessant, fordi så kan vi se, hvor meget vand vi spilder herhjemme, og forhold til Polen, hvor meget de spilder. Så kan vi ligesom sammenligne, hvordan deres vandforbrug er, og vores vandforbrug er. Udover det,
Hvordan er forventningerne til at komme til Polen? Det bliver jo sikkert en sjov klassetur, eller hvad? Ja, men der er jo sat ligesom store forventninger til os dernede. Vi skulle gå i klasse med dem dernede og se, hvordan de er, og det hele skal foregå på engelsk. Det er vi jo ikke vant til. Når de har prob, så skal du foregå på engelsk. Så det er jo ligesom, når vi har dansk, ikke? Så det skal nok blive skægt. I har også haft nogle pindevinder, går jeg ud fra. Hvordan har I haft det med forhold til dem? Meget godt, faktisk. De har skrevet os om, hvordan de, altså, hvordan de lever, hvem de er. De samme har vi så også gjort. Så nu har vi et meget godt forhold mellem os. Så det er meget godt. Hvad med dig, Michael? Du har også haft en pæne ven eller veninde? Ja, veninde, ikke? Altså, ja, men, jeg har kun skrevet sammen med en, og hun har skrevet så flere breve til mig. Jeg har skrevet flere breve til hende. Altså, på den måde kan man jo kun lære hinanden at kende, når man ikke ser hinanden til daglig, som vi gør. Så på den måde så lærer vi hinanden at kende gennem brevene. Beskrive, hvordan vi ser ud, hvad vores forældre hedder, og hund eller kat, søskende og hvordan vi bor. Glæder du dig til at se hende? Ja. Se, hvordan hun ser ud og sådan noget. Alt det her, det skal slutte op i en udstilling til sidst, kan jeg forstå. Hvad indebærer det, Kirsten? Altså for det første vil vi prøve på at udstille alle vores plancher, og vi håber, de har lige så mange nede i Trebinja eller noget andet materiale, noget der kan vises frem. Det skulle meget gerne foregå i det, der hedder Dvorak nede i Trebinja. Det er et nyt, kan vi kalde det, forsamlingshus, de har fået bygget op dernede. Kulturhus kalder de det også meget fint der. Hvor det så er meningen, at selvfølgelig alle elever, der har deltaget, skal komme og se, men også forældre og andre borgere fra Trebinja skulle meget gerne kunne komme og se den udstilling. Og så har vi jo en idé om, at skole nummer 6 dernede fra kommer herop på besøg i maj måned. Og jeg har haft kontakt til Åben By, Kulturby 96. Så vi laver en udstilling op på Store Torv i Ishøj også. Altså den samme udstilling, hvor vi har de polske plancher med os. Og det er så meningen, at vi vil stå deroppe en eftermiddag måske med polakkerne og os, og ligesom sælge Trebinja til dem fra Ishøj.